Hvor er det bare besværligt. Er du besværligheder? Ja! Har du hørt om den nye app fra Lindo, der hedder E-Stock? Nej, det har jeg godt nok ikke. Tjek det her ud! Hvad er det? Ej, det ser fedt ud! Hvad kan den? På den her app kan du se, hvilke madvarer du har i huset, og samtidig lave den billigste indkøbsliste. Wow! Tak, Fremmed! Det kan jeg godt nok bruge.